Halløj. Jeg laver forsøg 3,12, som hedder lave en hvirvelstrøm. Og det gør man ved hjælp af noget alufolie, som er blevet foldet et par gange. Så det er cirka 7 cm på hver side. Og det alufolie, det skal man så prøve at få magnetisk. Fordi at alufolie er ikke magnetisk, bare sådan. Sådan her vel. Det flyver ned. Og så vil vi prøve at lægge det ned i noget vand her. Sådan her. Så lægger det så dernede. Så vil vi prøve at få den til at dreje ved hjælp af den her stangmagnet. Det er en stangmagnet, fordi den er firkantet. Fordi hvis den er rundt, så er det der en rundmagnet. Så kan vi se stille og roligt, at den begynder at rotere. Stille og roligt. Men det er også en hastighed, kan man sige. Så det kunne man altså godt ved hjælp af noget vand og noget stangmagnet, noget energi. Ja, vi så lige før, at det virkede meget fint med et stykke, der var foldet et par gange, og som var 7 cm. Nu prøver vi med et stykke, som ikke er foldet, som bare helt, men som stadigvæk er 7 cm, og så se om det måske kunne virke bedre. Så smider vi det ned på overfladen der, og så prøver vi stille og roligt at se, om det også kan lade sig gøre. Wow, et knald. Løg. Jeps, det virker ikke. Så det er altså bedre, hvis man får det foldet, og der er lidt mere vægt på det. Yes. Kan vi konstatere. Nej. Det, hvad vi kan konkludere ud fra de her to forsøg, som vi har lavet, det er, at fra det første forsøg, som var noget alufolie, som var lidt tungere og tykkere, og var foldet et par gange, ikke? Det gav en bedre bevægelse og rotation end nummer 2, vi lavede, som kun var et enkelt stykke. Og det er fordi, at den kan lave mere energi, eller den bruger mere energi, den der, den første der. Så den får får det maksimale ud af stangmagneten der, end hvad nummer 2 gjorde. Og grunden til, at de sidder og peger dernede, det er fordi, at de ligger dernede. De stykker, vi har brugt, så jeg sidder lige og kigger der. Men altså, er det tungt og stort? Det er det,